ved, hvad vi vil have. Jeg kunne alligevel godt tænke mig de uger der, men jeg kunne aldrig nogensinde på at sælge til nogle små, pæne, bøsse drenge som jeg. Undskyld, jeg bruger det udtryk. Hvad får dig til at bruge sådan et udtryk? Jamen, jeg er jo nogle små, pæne, bøsse drenge, men det kan jo lige gå denne gang. Hent våben. Våbnet, drenge. Det er ikke den aftalte pris. Der er ingen handel. Sæt våbnet! For helvede! Tag handlen eller dø. Vi tager handlen. Lille bøsse drenge. Små bøsser.